Velkommen ud i den danske sommer. Ja. Nu der er vi udkanten af Bejdskov i Julesminde, og vi har fundet nogle helt fantastiske megalitgrave fra bondestenalderen. For eksempel denne her rundbisse, som ligger midt i det her kæmpestore opdyrkede område. Så det er altså ret fantastisk, at de har fået lov til at stå her i så mange tusind år. Mm. Og at man stadigvæk kan tage ud og kigge på dem. Mm. Og de ligger jo netop, som du siger, i grupper. Mange gange så ligger de jo samlet i nogle klynger. Det der er lidt sjovt ved den her, den er selvfølgelig restaureret og undersøgt, så det er ikke sådan uopdaget, men man kan stadigvæk kravle ind i selve dysekrammeren, hvis man ellers tør. Så jeg synes, I skulle komme herud og se selv. Så hvis man har mod på det, så er det helt klart turen værd. Ja. Pak en rygsæk, tag noget mad med, og så ud og kigge, for der ligger nogle fantastiske gravmonumenter her. Ja. Men også lidt tålmodighed, fordi det kan tage lidt tid at finde det. Men det er jo en del af spændingen at finde de her oldtidsminder, når man lige går gennem skov og krat og mark. Men rigtig flotte er de i hvert fald.